sjæl og mod, som jeg kan høre. Hvad? Hørte du, hvad hun sagde? Ja, jeg hørte det godt. Det er han. Min sjæl og mod, som jeg kan høre på. Du kan lege ikke andet på en mobil. Så nu ved I også det. Jeg er rigtig glad, hvis jeg leger dig med en fin og beløbte. Han sagde også? Ja. Nu venter vi på bus 300S til Blumen station. Og jeg skal af ved Blumen station. Og derfra går jeg ud til mit arbejde i Grønne Hus. Nu ved vi også det. Og Grønne Hus ligger på Kæbersvej. 700. Og der er 7 minutter til, så kommer nu min bus. Nu skal jeg lege alle mine filmer på YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis jeg leger alle mine filmer på min YouTube. Bare så I lige ved det. Han ved jeg også det. Han har også fuck til os. Jeg ignorerer hende. Jeg ignorerer min sjæl. Jeg har også fuck til jer. Det er også derfor, jeg ikke gider bruge noget. Der er brug noget i dag. Men jeg gider det. Det går bare ikke. Hun også med? Ja. Derfor. Det er sådan en slader. Hvor er Maria henne? Ja, men jeg gider ikke. Hvor er nogen på grund af hende? Hvor er Michelle? Jeg kommer ikke til brugen.